Rigtig glædelig nytår alle sammen. Jeg håber, at I har haft et rigtig dejligt år. Og så ved jeg godt nok, at jeg ikke lige har lavet så mange videoer. Det beklager jeg rigtig meget. Men til gengæld, så næste år i 2018, det år vi går ind i lige om lidt, der er det nøjagtigt 10 år siden, at jeg startede på YouTube i juni måned. Og ja, hvem ved, det kan være, der kommer en masse nyt godt ud i det nye år. Jeg har haft en rigtig hyggelig nytårsaften indtil videre. Hvor jeg har lavet rigtig, rigtig lækker mad, og der er blevet pyntet fint op, og vi har bare hygget os rigtig meget, og grunden til at sige vi det, fordi jeg har besøg af min rigtig gode ven Anton, som jeg fejrer nytår med i år. Ja. Hej. Og ja, vi har rigtig hygget os indtil videre, fået god mad og det hele, og ja, egentlig så laver jeg egentlig bare den her video, fordi jeg vil ønske jer rigtig godt nytår, og sige, at I skal passe godt på jer selv, husk beskyttelsesbrillerne, selvom at man ser åndssvagt ud med dem, og pas godt på jeres hoveder og andre kropsdele, kan man sige. Men nu når det er nytår, og vi snart er inde i det nye år, så synes jeg lige, at jeg vil tænde sådan en her lille pind her. For helvede, nu er jeg lige ved at hive noget andet ud. Nå. Så lad os bare prøve at tænde på den her. Så vil jeg ønske alle sammen et rigtig godt nytår. Ja. Jeg skal lige passe på, at man ikke brænder sig her. Det kan nok godt være lidt specielt. Sådan. Se en gang her. Det er simpelthen fantastisk. Det er simpelthen så godt. Jeg synes, det har været et rigtig godt år. Okay. Det var der også andre, der synes, som I måske kunne høre. Ja. Og jeg er rigtig glad for, at I stadig ser med, selvom jeg ikke har været så aktiv. Det skal I bare... Okay, slap da. Men jeg tror, det var det for nu. Rigtig godt nytår alle sammen derude.